Så ham kunne jeg godt lide. Jamen det kunne jeg. Men om det her kunne jeg så godt lide. Men det var altså. Og det kunne jeg, altså, det kunne jeg med en helt ærlig. Jeg tør ikke sige det. Jeg tør ikke rigtig. Og jo, altså, det kunne jeg godt. Jamen, ja. Jamen, jeg kunne også godt. Jamen, helt ærligt, det kunne jeg. Jamen, det kunne jeg virkelig. Jeg kunne også godt lide ham. Jamen, det kunne bare ikke alle sammen. Jo, der, hvad var det så? Jamen, han var aldrig, han kom aldrig i skole, var det? Han havde 100 milliarder undskyldninger, havde han ikke? Det var ret sjovt at høre, egentlig. Det var ret kreativt, sådan. Den krise chokolade på ryggen. Han lavede bare, han gjorde grin med det hele, altså. Så blev han tvunget til at skulle til eksamen, det sagde de. Det skulle rent formelt. Han var nødt til det. Så okay, han havde ikke været der, meget forsømmelse. Okay, man kunne ikke snyde dengang. Nej, det kunne man ikke. Så kom man op, så fik en topkarakter af det hele. I alle sammen, ja, det hele sådan, hvad gik gymnasie? Jeg ret op og klasse gymnasie. Sådan. Okay, han fik altså det bare for et god undskyld. Så okay der. Så fik han topkarakter. Ja. Så gik han direkte hen sådan, på den der dag, hvor jeg havde dimension til. Så rev han eksamensbeværet i over og sagde, fuck you, jeg skal være kunstner, mand. Du har fandet på, og dyr, mand. Og så, hvad så skete det så? Det skulle være strengt. Folk, der er lande, hvor de ikke kan få betalt deres uddannelse, hvor det er altså ret stort. Du får for penge for at studere her i Danmark, og så får du kunne hjælpe med, altså, mine skattepenge, vi betaler andres uddannelse, der er lande rundt omkring i tredje verdenslandene. De kan ikke, det er sådan noget, dig og mig, de kan ikke bare sådan gå i skole, du. Hvad er det for noget over for hele befolkningen? Han har fået betalt det, og så vil han ikke engang. De skulle kraftedeme sættes i gang med at far. De skulle fandme sættes i gang. Jamen, det er sådan nogen som ham, der gør en forskel for verden. Han har faktisk været med til at ændre vores syn på alle mulige ting. Jamen, det er godt med dig, du ved det. Du skal, dengang jeg gik, det gider vi ikke høre om, du. Ja, det har vi hørt om, du. Godt, det ikke er sådan mere.